så vil jeg sende videoen tilbage til min YouTube kanal. Jeg hedder Marie, jeg laver skide videoer også nogle gange andre videoer. I dag har jeg ikke noget. Jeg kan godt se, at jeg spiser is. Ja, man kan godt se, at du spiser is. Kom. Okay.
Ja, man skal lige stoppe lang. Sig mig rigtig, når jeg skal gå hjem, og nemlig, så skal jeg gå ind på det gang. Hvorfor? Fordi det skal du bare. Så har en... Din mor, hun er meget tosset ved dig. Hun er ude og lede efter dig. Du går bare ind på det værste.